Hvis du mangler hurtige og sikre coins, så tjek fifacoins.dk nede i beskrivelsen og brug rabatkoden QUICK og 5% rabat. Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal jeg spille noget Jetpack Joyride. Ja, Jetpack Joyride, og det er mest bare for at prøve noget andet end bare FIFA. Jeg ved godt, det hedder FIFA Quack, men bare for sjov. Og så kan jeg ikke uploade FIFA videoer sådan lige for tiden, på grund af at jeg ikke kan komme på EA serveren. Men jeg håber de får det hurtigt lavet, og jeg håber det skal muligt kan komme i gang med Premier League skyse igen. Måske en ny sag. Men ja, vi skal prøve noget Jetpack her. Vi kan se, at der står, at min bedste score er 4.095, og det er på min telefon, fordi den er på den samme gamecenter, som jeg også har på den her. Jeg hedder Lille BK. Lille, og så BK. Gå ind at mig, hvis jeg har lyst. Så slutter, når jeg har klaret alle levels af missioner i den her. Så lad os da komme i gang. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal gøre. Okay, ingen coins. Coins er overvurderet. Åh, missiler. Hvor er det lækker. Klaret en. En af de der coins. Tokens. Nej. Hvor dræbte ham der. Uha. Hvor er det typisk, mand. Sådan der. Får han sammen igen. Ja, det er fedt. Hvor er det vildt. Ja. Dumt. Nej, hvor er det ærgerligt. Ja. Fantastisk. Vi er lige ved at komme i level 1. Og jeg skal give high five til dem. High five, hvad så? Hvad så bro, hvad så? Hvordan går det? Chill, hvad så? Mange mangler vi nu. Så lægger han sådan, han kan ikke lide mig. Fik vi lige snakket med alle mine venner. Du synes ikke, der kommer så meget modstand, hva'? Hvad ved du, banen? To stjerner der. Op og ned. Der. Så er hun også god. Nej. Massil. Kan jeg gå hjem og bukke? Ja! Double coin. On blast. Ja! Dobbeltcoin, så jeg skal bare røre de der røde nogen. En til. Hvorfor kommer der ikke nogen? Hvor bliver det af? Der. Ja tak. Ja. What? Shit. Ny rekord. Tror jeg. Ja, der var den. Så dør jeg. Et liv. Ja. Slå en ny rekord, og så får han en ekstra liv. Hvor er det vigtigt. Det er så vigtigt. Og så råber han også den der i en runde. 5.000, hvor er det. Det er altså vigtigt, det her. Det er så vigtigt. Der er to. Jeg kan få dem begge. Der er tre. Og han, jeg får alle tre der. 6.000. Kan vi komme op på 6.000? Nej. Det er altså fantastisk, det her. Jeg tror, vi tager en omgang mere. Skulle lige prøve den seje vej. Nå, hvad får vi? Ny! Får vi en 750 meter start til næste episode. Tak fordi I så med første episode. Det her det er selvfølgelig ikke noget, der vil tage min kanal. Jeg vil selvfølgelig altid uploade FIFA. Forever! Ja, det her det er bare sådan, jeg vil gerne spille noget iPhone eller sådan noget. Eller det er så iPad, jeg spiller her på. Som jeg kan optage, hvis I har nogle gode apps og gode spil, som kan komme op en gang imellem. Jeg vil selvfølgelig altid sats på FIFA. Det her det er bare sådan noget, sådan at jeg kunne uploade noget, mens jeg ikke kan komme på EA. Så ja, jeg håber I kunne lide den. Skal vi sige 40 likes for en ny episode af Jetpack Joyride, som jeg tror det hed. Og ja, vi ses.